Nu skal det handle om noget, som de unge kan blive bedre til, for alt for mange unge er alt for dårlige til at komme afsted til tandlægen. For når vi bliver 18 år, slipper den kommunale tandpleje og selv skal til at betale, ja, så ryger det regelmæssige tandtjek. Men frem for en besparelse, så kan det faktisk godt gå hen og blive en dyr og smertefuld affære. Det ved du jo noget om, Camilla Storm Slumstrup, og du er tandlæge Freddy Slot Lisbjerg. Camilla, du er en af dem, da du var 18 år, der glemte at gå til tandlæge i lang tid. Ja. Hvorfor? Jamen, det var lidt en kombination for mig. Jeg havde ikke sådan vildt godt med at gå til tandlæge, og så når man kommer ud af det kommunale system, som du siger, så skal man selv tage initiativ til det, man skal selv betale for det, og så bliver det ikke lige gjort. Og så går der noget tid, og så bliver det sværere at komme afsted. Og så bliver man måske også nervøs for, hvor meget skal man have lavet, eller hvad kommer det til at koste det her. Der gik 8 år for dig. Der gik omkring 8 år, før jeg her i januar fik taget mig sammen til at sige, nu skal jeg altså gøre noget ved det. Og det har selvfølgelig haft den konsekvens for mig, at jeg havde nogle ting, jeg skulle have lavet. Jeg havde desværre fået nogle på huller og udviklet noget paradentose. Så det er jo selvfølgelig du kunne mærke inden, at du ligesom fik ringet til en tandlæge? Jeg kunne godt mærke, at jeg havde nogle tandsmerter, som der ikke ligesom lige gik væk. Ikke? Så dem ville jeg gerne have gjort noget ved. Og jeg tænker, nu skal det altså være. Nu skal der gøres noget ved det. Ja. Hvordan var det så at sidde der i tandlægestolen og få at vide? Det var en lang proces for mig at komme dertil. Men jeg havde fundet en tandlæge, som ligesom specialiserer sig i folk, der har lidt svært ved at gå til tandlæge og sådan noget. Så vi havde et godt samarbejde, og hun tog sig rigtig pænt af mig. Så jeg vil sige, jeg synes faktisk overhovedet ikke, det var så slemt, som jeg havde regnet med. Du er jo praktiserende tandlæge, Freddy, og ser ofte personer i din klinik, der som Camilla her i starten af 20'erne, glemmer at komme afsted til tandlægen. Hvorfor er det lige den her aldersgruppe, der er så hårdt ramt, om man så må sige? Jeg tror, det er overgangen fra, når man forlader det trygge miljø på den kommunale tandklinik, hvor der har været taget hånd om en, og så står man der, hvor man er på et tidspunkt i sit liv, hvor man måske også flytter hjemme fra mor og far. Der er mange ting, der forandrer sig, og lige pludselig skal man selv sørge for at komme afsted til tandlæge. Hvad er det værste eksempel, du har oplevet? Ja, Camillas eksempel her er desværre ikke enkeltstående. Det er noget, vi ser hyppigt, alt for hyppigt på vores tandklinikker. Og det værste eksempel har jeg været ude for, det er cirka 3-4 uger siden, hvor der kom en ung mand, 27, Camillas alder, med sin far. Det var også cirka de her 8-9 år siden, han sidst havde været til tandlæge. Og da han lukkede munden op, så kunne vi godt forstå, hvorfor faren havde taget ham med. For han har 28 tænder med huller i dem alle sammen. Og faren var jo oprigtigt bekymret, for den unge mand skulle ud og have et job. Og det kunne man nok ikke få, når man havde så dårlige nogle tænder. Men hvordan kan det komme så vidt? Det lyder jo helt vildt. Altså problemet er med huller i tænderne, at det udvikler sig langsomt over tid. Og man mærker ikke altid noget til det i starten. Det er derfor, det er så vigtigt at komme regelmæssigt til tandlæge. Fordi langt de fleste tandsygdomme, dem kan man faktisk forebygge sig ud af. Så få det taget i opløbet. Der sidder netop nogen måske og tænker, jamen altså et hul, så har man jo det, men hvad skulle det hjælpe at komme? Ja, så får man bare en plumpe i, eller en fyldning i, men det er der jo alligevel. For det første er et hul ikke bare et hul, sådan som du beskriver det her. Et hul, det udvikler sig langsomt, så når man kan se de begyndende tegn på karies, som det er det, vi kalder huller i tænderne, så kan man faktisk ved at forebygge med fluor og rigtig god og fornuftig tandbørstning ved brug af tandtråd, få det til at gå i sig selv igen. Og det andet, det er, hvis man laver et lille hul, så er det jo meget bedre for tanden. Så skal man jo ikke bore nær så meget i den. Det vil sige, at den fyldning, man laver, den holder meget, meget længere, og så er den jo også meget billigere. Nu siger du billigt, men det er jo måske, hvis man er studerende, mange penge at skulle bruge. 89 kroner på et tandtjek, men hvis man skal have en tandrand, så koster det nogle 100 kroner oveni. Og hvis man så skal have lavet noget andet, så koster det jo også mange penge. Jamen det er det, der så er hele pointen i mit budskab, at det er ikke dyrt at gå til tandlæge, det er dyrt at lade være. Altså 86 kroner er selvfølgelig også penge, men det svarer nogenlunde til en biografbillet. Skal du have lavet en forebyggende ydelse, som for eksempel en tandrensning, så er det 270 kroner. Det er der rigtig mange mennesker, der betaler hver anden måned for at gå til frisøren. Så pointen er, det er ikke dyrt at gå til tandlæge, det er dyrt at lade være. Og det er måske også noget, du har lært, ikke? For du endte med at betale 20.000. Ja, jeg har brugt omkring 20.000 i år på tandlæge. Men, kunne det have været undgået, hvis du nu havde... Ja, det tror jeg da. Jeg tror helt bestemt, at jeg kunne have undgået nogle af de ting, jeg er ude for. Jeg kan jo ikke sige mig fra, at jeg ikke ville have fået et hul eller to måske. Men jeg tror helt sikkert, at jeg kunne have undgået nogle af de huller, jeg har haft. Men helt sikkert også, tror jeg, den paradentose, jeg så har fået noget af,
Så det tror jeg bestemt er godt. Men jeg er jo glad for, at jeg er kommet afsted nu. Og nu går du hver tredje måned. Nu går jeg hver tredje måned, Nu skal du ikke? virkelig have tjek. Jeg skal have tjek på det, og min paradentose går bedre, så det er jo nyttet noget for mig, kan man sige, at komme afsted og få styr på det. Så det er jeg jo glad for. Freddy, her til sidst, hvor tit skal man så afsted til den tandlæge? Ikke hver tredje måned, jo vel? Altså, man kan jo ikke opsætte nogen fast regel på det. Så tit, som man har behov for at undgå at udvikle en tandsygdom. Et eller andet sted imellem hver tredje, fjerde måned og hver andet år. Og målgruppen, vi taler om her, altså de unge under 30, der vil jeg mene, at langt hovedparten af dem en gang om året, det vil være passende. Nu er opfordringen i hvert fald givet videre, og det gode eksempel på, at selvom der er gået 8 år, så er det ikke for sent. Nej. Tak fordi I kom. Aftenshowet